Hallo, YouTube, velkommen til endnu en video på kanalen. I dag sidder vi spiller Advanced Warfare, og det er den anden live commentary jeg har lavet. Der var godt nok den der, hvad jeg lavede med Damme K5, men i dag, skal jeg lige få den der. I dag så er det, jeg tror det er den anden episode af min live serie. Og ja, hvis i dag spiller vi med K5, den er godt nok ikke i Damme den her gang. Det er fordi jeg lige besluttede mig for, at jeg vil have det her komme på. Det er en special edition af den. Jeg skulle mene, den fik lidt mindre accuracy, men så lidt mere handling på den her. Der fik vi en anden. Der er longshot. Ja, jeg har egentlig ikke sådan nogle punkter, man snakker om i dag. Jeg synes bare, at de manglede en video, og det er simpelthen det, jeg lige fik tid til at lave her. Jeg har jo haft projektet i den her uge, og det ene var gået meget godt faktisk. Vores emne, det var den digitale verden, som sådan noget, der indgår hardware og de sociale medier og sådan noget. Så det synes jeg faktisk, det var meget fedt at herom. Der døde vi. Det er en 3-1. Ja, det synes jeg, det var meget fedt at herom. Så jeg har egentlig ikke sådan andet at sige, end jeg tror bare, at vi skal... Det bliver knifet. Vi skal bare få spillet det her. Men ja. Advanced Warfare, det er i... Der er gået en... der er gået sikkert en måned fra releasen nu, og jeg har min fordel og ulempe ved det her spil, eller ja, min mening om det her spil. Jeg kan lige dobbeltkæde. Fordi der er ikke nogen af jer, der ved, men i hvert fald jeg er over ved på et tidspunkt, fordi min ven han skulle have lavet sin computer. Der ved jeg, hvor jeg er over ved ham, og han har sådan en PS4, og der prøvede jeg så lige at gå ind på min gamle PlayStation 3 account. Og lige spille et spil. I mit andet game, der fik jeg DNA-bomb med, en bal i Defender. Jeg fik en 51-3, og det er kun på grund af det der matchmaking, noget med, når du har dårlig KD, så har du også, så møder du også dårligere folk. Der var en lagspark. Nu har vi en 10-3, det går egentlig meget godt, synes jeg selv. Hvis jeg ikke skulle i løgn. Så vil jeg også lidt tale om angående det der med, at eller det ved jeg ikke. Jo, det siger vi bare. Kofod og Jeno, de er jo sådan som sagt ikke gået. De er all in på Call of Duty, men de er jo blandet over forskellige spil. Hvis I ikke kender Kofod og Jeno, det er nogle af de største danske Call of Duty YouTuber. Hvis I godt kan lide Call of Duty, så husk at tjekke dem ud. I skal bare søge på dem på nettet, ellers så er der måske et link ned i beskrivelsen til dem, hvis I nu er så generøs. Fordi de den ene han er blevet træt af Call of Duty, og den anden han mener ikke at han synes ikke han får vokset så meget i forhold til hans subscriber, de er vokset dobbelt så meget, men hans views de står stadig stille. Men altså det med de siger også Call of Duty dødt, altså jeg synes ikke det er dødt, jeg synes bare hvis de laver det godt, så er der også mange der gerne vil spille det, fordi Advanced Warfare det er et meget godt spil. Hvis de bare fjerner matchmaking, så man kan komme mod nogen en chance mod. Jeg ved ikke lige hvad der sker her. Jeg kommer mod nogen. Enten så er jeg bare god i dag. Det er mit første game i dag, så jeg ved ikke hvorfor. Men jamen, de skal bare fikse det matchmaking, for så synes jeg faktisk det er et meget godt spil det her. Der fik jeg triple kill. Men altså her i jeg er sådan lidt blank på hvad det er jeg skal optage, fordi jeg har overvejet at optage nogle forskellige spil jeg har liggende. Nu kan jeg ikke lige nævne nogen, men altså, om I godt gider se gamle Call of Duty gameplay, det vil jeg gerne lige høre. Skriv det gerne lidt ned i kommentaren, om I gerne vil se gamle sådan noget som MV3, Black Ops 2, eller nu Black Ops 2 ikke så gammel endda, men MV3 for eksempel. Fuck blanding. Skal jeg have den der, bare snakke videre. Om I gerne gider se MV3 eller Black Ops 2, det kunne være rigtig fedt, hvis I lige gider at skrive det. Eller om I kun vil se Advanced Warfare. Rush er fandme også meget det her. Jeg ved ikke hvorfor, men her på PC, så kan jeg sgu ikke finde noget at camp. Eller i hvert fald holde med meget mere defensivt. På konsol, der kan man sagtens holde sådan defensivt, men man føler bare, at man sådan har kontrollen over hele spillet, når der er. Man spiller på PC. Det er i hvert fald sådan, jeg føler det. Det var jo, der fik jeg egentlig forklaret alt, hvad jeg skulle. Der er jo nogle par dage til jul snart. Der er lidt mindre end 2 uger. Og jeg vil gerne høre, skriv ned i kommentarfeltet, hvad ønsker jeg til jul. Lige i øjeblikket, så ønsker jeg mig lidt tøj for en butik, der hedder Street Ammo. Den ligger ude i Aalborg, eller den er inde på en hjemmeside. Og så ønsker jeg mig også en ny skærm, for den jeg har nu, det er kun sådan en 60 Hz skærm, og det er ikke særlig godt til en gaming skærm. Jeg vil gerne have 144 Hz. Satan. Kom ind bagfra.
Og så er der også nogle Steam gift cards, som jeg så enten kan bruge nogle på nogle cases til jer, som jeg kan lave en caseåbning, eller på nogle spil. Hvis der ikke kommer nogle gode spil i løbet af sådan en måned, så tror jeg, jeg vil lave den om til en caseåbning. Jeg synes, jeg kunne høre den bagfra dig så. Nej, for det var der med den. Den er K5, jeg synes, den er blevet meget bedre end den grund, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er det bare fordi, jeg har brugt sådan noget bald og sådan noget alt for meget. Altså, jeg synes godt nok, bald, det ved jeg ikke hvorfor, men jeg klarer mig ikke så godt med den. Den har fået alt for meget recoil, synes jeg. Og også det der med folk, de siger, at den er for OP. Altså, hvis de bare gjorde ligesom i Black Ops 2 med, de gjorde den til level 50 våben eller sådan noget, så vil den nok gå meget bedre. Men i hvert fald, det var en live kommentar nummer 2. Giv den gerne et like, og smid gerne en kommentar med, hvad I ønsker jer julegave og så videre. Jeg havde ikke andet for jer i dag. Vi ses i min næste video. Hej hej.